Jeg kommer netop ud fra et møde med Karmapa, som selvfølgelig var en meget stor oplevelse. Da vi sad og ventede, var det selvfølgelig en smule andægtigt, men lige så snart vi kom ind til selve mødet med ham, var det utrolig afslappet, og han gjorde, at man fik skuldrene ned og kunne være til stede. Ja, det han trak frem som noget af det vigtigste var det personlige element i forhold til lederskab. Selvfølgelig lagde han også vægt på det spirituelle, men ikke som det, der var det væsentligste. Det var sammenhængen mellem det spirituelle og det, at man fandt sin egen vej i sit lederskab. Et af formålene med rejsen til Indien var at optage en reklamefilm for projektet Lederskab på rejse. Lederskab handler ikke kun om, hvordan du leder andre. Det handler også om, hvordan du leder dig selv. Du er nødt til at være bevidst om, hvad der motiverer dig i dit lederskab, og du er nødt til at være bevidst om, med hvilken intention du leder andre. Byen med Claude Gans, her i Dharamsala, som du ser i baggrunden af mig, er den perfekte filosofiske ramme om træningen af de redskaber, som du skal bruge i dit personlige lederskab. Tibetansk buddhisme er både en filosofisk ramme, men der er også en meget praktisk ramme at tænke det personlige lederskab ind i. Fra tibetansk buddhisme kan vi hente inspiration til mange af de kompetencer og redskaber, vi skal udvikle i vores personlige lederskab. Namo